3 kvarters flyvetur fra Spanien og 2 minutters gang fra Marokko ligger den spanske by Melilla. Byen er en af 2 spanske kolonier i Afrika, hvor der tilsammen bor 150.000 indbyggere. Halvdelen af dem i Melilla, som i år fejrede sit 513 års jubilæum. Debemos tener todos la cabeza muy alta, pues celebramos además el orgullo de ser melillenses y españoles. Melillianerne er et stolt folk, der ser deres by som et eksempel på samme eksistens, som resten af verden kunne tage ved lære af. Indbyggerne i den multikulturelle by er primært katolikker og muslimer. Alle understreger dog, at de er 100% spanske. Som indbyggerne ofte påpeger, er Melilla en af de mest modernistiske byer i Spanien. Af samme grund er byen også et yndet stop for Middelhavets krydstogtsrejsende, som vil opleve arkitekturen og den afslappede levevis. Men trods EU-midler til at få byen op på europæisk niveau og øge turismen, er byens kendetegn dog stadig grænsehegnet. Det er siden blevet forstærket flere gange og er i dag et 6 meter højt dobbelthegn med pigtråd, fjederanordninger og peberspray. Alligevel lykkes det hvert år hundredvis af immigranter at komme ind i Melilla, hvor de venter på at få tilladelse til at rejse videre i EU.